Vi skal nu se en lille film om, hvordan jeg prøver at dyrke østershat i halmballer. Om det kun bliver en prøve, eller om det rent faktisk lykkes, ja, det bliver vi lidt klogere på om lidt. Nej. Velkommen til. Jeg har på Skyttegårdens hjemmeside fundet en lille opskrift på, hvordan man kan dyrke østershat i halmballer. Og den går ud på, at man tager sin halmballe og nedsinker den i vand, og så skal den ligge der i 14 dage og fermentere. Og så tager man den op, og den drypper af, og så er den klar til at modtage mycelie. En anden metode, vi kan dyrke østershat i halmballer på, det er ved at kalkpasteurisere halmen i vand her, og det tager kun lige 24 timer. Vi fylder baljen her med vand, tilfører noget hydratkalk, så kommer vi op på en pH på en 10-12 stykker. Det er cirka en deciliter til 100 liter vand. Og så nedsænker vi halmen der i 24 timer og tager den op og drypper den af, og så er den klar til mycelie. Jeg har remedien er klar. Processen kan gå i gang, og I fylder bare med. Hej. Så vi vil være klar den, der skal ligge her og fermentere i 14 dage. Jeg har lige givet den et kraftigere bånd, så vi er sikre på, at vi får den op igen. Ellers er jeg bange for, at det der høstbindegarn, det er den her rødden op også. Så skal vi lige have fyldt op med vand her. Så er det lige før, at vi kan lukke her. Man får lige en flise med her. Så dykker den ned til bunden der. Sådan der. Og så starter 14 dages fermentering, eller forrådnelse. Og så skulle vi kunne bruge den til at dyrke østershat i. Vi prøver at se. Så er vi klar til kalk. Og jeg bruger 2 deciliter også til de her toner og 40 liter vand. Så er kalken lige ved at være opløst her, og vi kan da for en ordens skyld lige tage en pH-test her. Det tager lige lidt træning, inden man lige lærer at læse farvekoderne her. Men det ser selvfølgelig meget mørkt ud, men min erfaring siger mig, at vi er oppe på 10-12 stykker her. Så det var det fint. Det skal nok gå. Så. Så tænker vi, at den bliver der. Vi kan jo lige tage en ny pH-test her. Nu er halmen den er kommet i. Den virker jo, ser jo til, at vi er kommet ned på en 9 stykker eller sådan noget, så det er jo rigtig fint. Godt. Nu kan jeg tage til i morgen. Så kom vi så langt. Halmballen her, den vejer nu cirka 15 kilo. Og jeg har cirka 1,5 kilo almindelig østersatmusile her på økobyg. Så dem skal vi have i vores balle her, halmballe. Og der har jeg lige lavet sådan en lille trakt her. Så den der. Og så har jeg lavet sådan en lille fin en her, har jeg et rør. Og hullet i her. Sådan. Træk den hen. Så kan vi måske næsten drysse vores mycelie dernede af. Så. Det er så meningen, at jeg vil lave et par huller mere her henad og i den anden side. Og så vil jeg lige tape sådan et filt på her. Som filter, hvor der ikke lige kommer snegle og andre insekter hernede i, sådan lige med det samme. Jeg fortsætter, I hænger bare på. Så
fik vi mycelie i det sidste hul her. Jeg har lagt vores filter ud her. Og det vil jeg også lige gøre på den anden her. Så håber vi, at det filter det er med til lige at holde de værste snegle og vinkebider ud af vores svampe halmballe her. Jeg skal lige have ryddet op og dække lidt til, og så er vi ready to go. Så er det bare at glæde sig til, at der kommer svampe her en gang i efteråret. Nu har vores halmballe ligget og fermenteret her i vandet i 14 dage. Så skal vi have den op og have den til at dryppe af, og så tænker jeg, at vi kan få podet østershat på den her i eftermiddag. Flot en dag i rent vand. Dufter lidt her. Jeg tænker, at jeg får den op og lige skille rammerne af her, så kan jeg lige få den ud på en sækkevogn, og så drypper den af, og vi puder eftermiddag. Jeg går i gang, og I hænger bare på. Hej. Og vandet herovre, ja, det lugter lidt af tilbage. Så fik vi halmballen placeret. Den har faktisk ligget drænet nu i godt et døgn. Men den vejer stadigvæk 43 kilo, så det er lidt af en bas at flytte rundt med, så jeg er glad for, at vi lige fik sat et ekstra snore i. Den er fået plads her ved siden af vores anden halmballe, som er kalkpasteuriseret, og nu skal jeg bare tilføre den mycelie. Så fik vi hentet noget mycelie, og det er også på Økobyg, almindelig østershat. Værktøj, et lille rør, en lille tragt. Og så prøver vi ellers bare mycelie dernede. Så det er ligesom til den kalkpasteuriserede. Jeg fortsætter bare processen her, så er jeg snart færdig. Så er vi lige ved at være færdige. Og så har vi brugt 1,5 kilo til den her halmballe også. Og det gjorde vi også til den kalkpasteuriserede. Slut for denne gang. Jeg får det lige pakket ind og gjort klar. Så skal den ligge her og hvile sig, og må ikke, at der kommer svampe i løbet af en måned tid. Det håber vi. Jeg får lige pakket ind. Så kom vi så langt. Vi fik præsætningen skudt på en lille liste, vi har lagt her rundt i kanten. Og så laver vi som den første halmballe et lille filter her. Skal vi lige tvinge ind under rammen her. Og det er mest for lige at holde de værste insekter og snegle væk. Og så lige et halvt tag på her, hvis der nu kommer en tordenby. Så er vi klar. Det bliver spændende at følge. Vi ser, hvad der sker. Tak for nu. Så er vi her igen. Og det er jo simpelthen, fordi det ikke er lykkedes os at få østershattene til at gro på vores halmballer. Vi har haft nogle som her, som har været fermenteret, og vi har nogle kalkpasteuriseret. Det har ikke lykkedes endnu. Det kan være, fordi det har været for vådt og for koldt. Nu er det sommervejr, og vi prøver igen. Den her den har lige dryppet af, og den har fermenteret en 12-13 dage nu her. Og den her den skal lige... Kalkpasteuriseres har natten over, og så er vi klar til at pude på den i morgen. Vi prøver igen. Vi hænger på. We'll be right back.
Ja, det var så ikke den store succes med det. Hallenball nummer 4 og nummer 5 ligger der. Røden og mukken. Hallenball nummer 6 fik vi ikke sat gang i. Men render det med til foråret, så prøver vi igen, og vi skal nok knække koden. Og må det ikke, at det skal lykkes på et eller andet tidspunkt, fordi vi kan da se, at andre får noget ud af det. Så vi prøver en gang til. Tak fordi vi så med. Hej.